Hej alle sammen og hjertelig velkommen til den her mega gode, okay, gentag spil sådan der, mega gode serie, okay. Vi spiller altså Minecraft lige nu og her. Jeg filmer samme dag, så jeg ved stadig ikke noget som helst. Men jeg ved, at vi er i gang med verdens bedste mine. Ja, jeg snakker så hurtigt, jeg ved ikke hvorfor. Undskyld. Vi flyttede jo ind i den her jungle efter vores mega gode Minecraft og alt det der teknik, de lige gad at drille mig, sådan, så vi mistede verdens bedste serie. På dansk YouTube. Ej, jeg har stadig den, jeg ved ikke hvorfor jeg begynder at bruge keyboardet, jeg undskylder virkelig, for jeg har bare siddet og tænker, du har en controller liggende lige siden af dig, men hvis vi nogle ting skal bruge controller eller andre ting, som spillet skal jeg ikke bruge det til. Vi har stadig kun 2 liv, kan jeg se. Men nej, vi fik bygget et hus, ej det gør vi ikke rigtigt, vi fik her, at vores område skulle være. Jeg dækker altså lige den her til, fordi I godt husker, hvad der skete sidst jo. Det var ikke godt. Så ja. Og der var den, det er fordi, der er den der dumme mine, jeg ved ikke, om I kan huske det overhovedet. De har set med. Øhm, men ja, den er der stadigvæk. Vi prøver stadig at skaffe en seng, for det fik vi jo aldrig rigtig gjort de andre episoder. Nej, når det her det er lidt vores tredje episode i serien. Jeg har lyst til bare at lave en helt ny Minecraft, men vi spiller altså på den anden, det skal vi huske, der var en første episode. Men på grund af det driller jeg muligt op ind og se anden episode, som ligger ude på kanalen allerede lige nu, når jeg filmer det her. Nej, det gør man faktisk overhovedet. Jo, ja. Jeg ved ikke, hvornår jeg ser den her. Fordi jeg har aftalt med mig selv, det bliver ikke sådan noget, jeg udgiver hele tiden. Ja, det bliver ikke noget, jeg udgiver hele tiden, den her serie. Det bliver bare sådan noget hygge-serie noget. Jeg kan godt lide, hvis vi bor op i det her træ, så jeg prøver sådan lidt, hvis vi gør sådan noget her. Og så tænker jeg sådan lidt, hvor større I gør. Det kan godt være, at den skulle være igennem dem her. Kan I se det sådan lidt, at vi får et fedt hus ud af det her? Det kan også være, at I bare sådan, altså hvad du laver. Og det er også okay. Og tænke, hvad er det egentlig, du laver lige nu? Altså, det ser rimelig ordentligt ud der. Og det er okay. For det, nej, det skal ikke se ordentligt ud. Helst ikke. Men og så kunne det være større at være her, eller sådan noget, så vi skal bare lige sådan der. Og så står der et træ lige når man vender sig om, fordi vi bor altså i den her mega fede jungle. Vi skal ned og mine igen. Ligesom så på sidste thumbnail. Og den her, som jeg kigger på thumbnail nu, er hvad jeg kan huske, så er det bare, at nu er det lang tid, jeg lige har lavet thumbnailen, fordi det var på den anden server, jeg lavede dem, men ja, at jeg bruger bare de samme, at vi er i gang med at bygge et hus. Der burde gerne stå et hus på thumbnailen, eller sådan noget helt andet. Men sidst var i hvert fald minet, og det var rigtigt nok. Det fik vi også gjort. Og sådan der. Skal vi bare lige bruge sådan en sten, ved godt, man skal altid lave et eller andet ud af det, men i nu føler jeg vi kan lave noget, så vi laver bare lige sådan et gulv her. Jeg sad og tænkte, har vi ikke træ, for skal vi faktisk lave våben ud af det? Og kan vi ikke lave pinde ud af det her? Jeg ved ikke engang, fik vi våben sidst, det kan jeg ikke engang huske noget. Vi laver altså kun lige hakker, fordi vi skal altså bare ned og mine, så jeg gider ikke til at lave alle mulige våben og alt muligt sejt. Nye svær og sådan ting. Så kan lige komme 2 hakker ind her. Vi skal stadig have fundet en seng. Ej, nu bliver det allerede mørkt. Men nej, vi skal stadig have fundet en seng. Vi skal stadig lige alt muligt. Vi skal ud og udforske det, men vores mest, det vi i hvert fald regner med, jeg tænker, at vi går efter, det bliver, at
Vi skal bygge et mega fedt hus, vi kan bo i. Så det bliver godt. Og jeg ved hvad man tænker, du kan ikke bygge så op med det, fordi det så, når jeg hopper op ad de her trapper, så slår jeg hovedet ind i, og det gider jeg bare ikke. Det der kommer jern for eksempel, det var lidt fedt. Og mega fedt, vi kommer ned i en mega sej mine, jeg gider ned i jern. Det er jo den her mine, vi frygter lidt. Ikke at der er et eller andet, der spotter os lige nu, det håber jeg virkelig. Vi har, jeg tror vi har det jern, vi skal bruge herfra. Vi smutter bare op igen. Der er der ingen, der så noget. Vi skal op og bygge, det jeg tror lige nu, bygger vi måske bare lige et hurtigt hus igen. Det er ikke sikkert, at vi overhovedet kommer til at bo her, regner jeg i hvert fald ikke med. Jo, måske gør vi, men det, når vi endelig kommer til at bo, ja, så der kommer flyve, der kommer flyve. Nej, den springer hos den springer hos hus. Ja, jeg håber, I forstår igen, som der skrev sidste episode. Jeg bliver nødt til at gøre det i dag. Nu har I tænker nok, du bliver ikke nødt til noget som helst, altså. Men i hvert fald så, jeg kan godt mærke, det kan vi ikke lige, når jeg ikke lige har nogen seng. Jeg vil gerne gøre alt andet rigtigt, men når det er nat, og vi ikke har nogen seng, så jeg godt mærke, så kan jeg ikke lige fokusere, og der er nogle ting, der skal være rigtigt. Så jeg er ked af, og jeg siger, jeg skal gemme for dragen. Jeg tror virkelig, jeg kommer til at bruge snyd. Altså nu gætter jeg bare, jeg tror, jeg kommer til at bruge snyd. Jeg vil også gerne på min 4 thumbnail, altså bruge, undskyld, den her på min thumbnail, for det er jo sådan mit kostume, så lige nu er det bare en Steve, der står der for Minecraft. Jeg tænker, ja, det er fedt nok, men det er ikke mig, og det er jeg ked af. Men ja, vi prøver også lige efter det tredje forsen, så vi ikke behøver at snyde os igennem alt muligt. Du kunne også bare, altså, du kunne også bare bygge dit egen hus. Og prøve at gøre alt muligt. Ja, jeg ved godt, I har alle mulige gode taktikker til mig. Jeg ved godt, der stadig er 3 i træet, men det kan ikke lide mening. Se, der er det mit sidste får deroppe. Men nu har vi bare alle det træ, vi skal bruge, både så vi kan vores hus, og vi kan... Ej, nu begynder det at genbruge igen, det regner. Hvor svært gik stykker, der kommer 10 zombie efter mig nu og alt muligt. Hoppe, hoppe, hoppe. Fordi se, nu går vi lige ind her. Gå den, gå den, gå den. Jeg ved ikke, om de er stadig efter mig, men og vi har en seng, vi burde gerne kunne sove nu, hvis jeg ikke husker helt forkert, så kan man godt det i spillet. Vi kan altså sove igennem natten nu, hvor er det fedt, så nu behøver vi ikke at snyde, det har vi aldrig gjort. Så nogen der spørger, hvor er det fedt, hvor er det fedt, hvor er det fedt. Så burde det også gerne stoppe med at regne, det er stoppet med at regne. Og vi har mistet meget liv, men jeg tror også igen, ja, det er jo det her med, at vi... Har vi så ikke en dør? Hvordan laver vi det? Jeg kan lave sådan en, for at det er så fint. Jeg skal bare have en dør. Og der skal jo selvfølgelig også tag på huset, men lige nu kan der ikke komme tag på det, eller noget. Skal vi ned? Nej, vi skal bygge på det hus her. Jeg glemmer det hele tiden. Undskyld. Huset, jeg ved godt, det er første, der er vigtigt. Og jeg har undersøgt lidt. Man burde gerne kunne spise de her vandmeloner, hvis jeg har kigget rigtigt. Fordi se, det her det er vandmeloner.
Nu kan de tænke, oh my god, altså, jeg så ikke det. Til folk, der sikkert spille mange for lang tid, men det er altså vandmelon, så vi kan spise dem, få mere liv. Og det var rigtig godt, at jeg lige har bygget et helt hus, hvor næsten alt står vandmeloner, synes jeg. Men det er så også det, der er fedt. Vi er i en jungle, så er der vandmeloner overalt, føler jeg. Og ja, det er noget, jeg føler. Sikkert ikke rigtigt. Så nu kommer jeg ned og godt. Det er lidt fedt. Nu kan vi dø. Det skal vi ikke. Men det er så også det, vi har fået en seng inde i huset. Så hvis vi dør, så sker der slet ingenting med lille mig. I må altså lige skrive, hvis der er andre ting, I finder ud af. Jeg tænker, ej, altså gik du lige glip af det der, fordi du ikke lige tænkte om. Og ja, sikkert nok, der er så mange ting, jeg lige ikke kender med. Jeg vidste ikke, der var vandmeloner her med i spillet, og man kunne spise med alt muligt. Så det er lidt pinligt, men hvis I ved andre ting, tænker jeg, så det du gået glip af alt det, er i junglen lige præcis kun til dig. Som altså lige skrive det ned i kommentaren. Fordi der er så mange ting, jeg ikke aner om det her spil. Men nu har vi næsten en stack vandmeloner. Det er lidt vildt. Det andet jord, det her, som jeg tænker bare, vi bygger huset lidt ud af det også. Jeg ved godt, så bliver det overhovedet ikke et træhus, men jeg ved faktisk aldrig nogen, som jeg har sagt, det skal være et træhus. Men jeg tror bare, jeg gik og havde drømmen om, det skulle være det. Det bliver det så ikke alligevel. Men det er også okay. Har vi mere bare lidt andet, vi kan bruge sten. Det er okay altså. Og det lagger, og det er lidt fedt, og overhovedet ikke fedt på samme tid. Ej. Jeg ved ikke, om det lagger så meget for jer, når I ser det her. Det må jeg selv se, når det rører ud på YouTube. Så nu begynder at vokse det ned her. Det må du meget gerne stoppe med. Det er lidt fedt, at man bare lige kravler op sådan her. Det tænker jeg, det stadig skal være en ting i huset. Og så skal jeg bare lige kunne gøre sådan her eller et eller andet. Så det kunne være fedt at bygge sådan et tag helt heroppe eller sådan noget. Men der skal jeg tænke noget, hvis man nu har brug for at flygte, så skal det også være en ting, man kan have i huset. Derfor er sådan lidt, huset bliver ikke færdigt på første episode her. Det var overhovedet ikke første episode. Men ja. Det er jo først i første episode. Det bliver altså ikke færdigt i den her episode. Det bliver færdigt nok om lang tid. Så hvis jeg tænker på, at taget skal være på den der højde, tænker jeg altså, det skal. Så vi skal bruge rigtig meget jord og træ og sten. Og der er derfor, vi miner, sådan så vi kan få rigtig mange fede ting. Og vi kan altså også bare hygge. Jeg kommer lige i tanke om, hvis jeg skal mine, så nok den vej jeg skal mine, fordi at så vi ikke går ud i grotten. Så nu kommer det jord, det er lidt træls. Men folk tænker nok, du skal normalt mine nedad. Men jeg miner også lidt til siden her, for det kan jo være, der også er et eller andet herinde, vi er gået glip af. Ja. Ej, jeg ved faktisk heller ikke, hvor meget af den her burde man udgiver episode, sådan, hvor meget kan I godt lide at se sådan noget her gaming? Altså, igen, jeg er jo normalt ikke lige en gaming kanal. Hvis I skal se sådan noget gaming, så vil jeg sige, shout out til View Gaming Kongen. Han laver gaming videoer, det er altså rigtig fede videoer. Så dem burde I hoppe ind og se, hvis det var. Men det er så ikke lige Minecraft, han laver. Så hvis det er Minecraft, man gerne vil se, så er det jo lidt her, man skal se det. Men jeg kan, der kan gå lang tid før, at en episode kommer ud, fordi jeg filmer det. Men min plan er heller ikke, at det skal ud samme dag, altså. Jeg tænker lidt først, de her 2 episoder, jeg har jo filmet 2 og 3 på samme dag. 3'erne er i gang med nu her. Jo, burde de bare ryge ud samme dag? Kunne det være lidt fedt? Nu er det også efterårsferie, nu når jeg filmer det her, jeg ved ikke, hvornår I ser det. Men ja. Altså det er jo efterårsferie. Så det er jo sådan endnu mere lidt fedt, tænker jeg, at de har noget, I kan se her i ferien. Men ja. Og jeg kan godt mærke, at det bliver så fedt hus, det her. Det sådan skifter meget træ, og så lige pludselig lidt noget helt. Der er en papegøje. Hej papegøje, vil du gerne være med mig? Vil du have en vandmelon? Jeg skal selv lige spise først, hvad du må få. Kan jeg give den til en? Nej, det kan jeg ikke. Jeg kan desværre ikke give vandmelon.
Øh, ja, det må jeg selvfølgelig også lige skrive ned i kommentaren. I tænker nok, altså jo, du kunne godt give den vandmelon, du forstår bare ikke noget. øh, så lige skriv det i kommentaren. Så har vi altså allerede bygget en stor platform der. Det kunne være fedt at bygge sin ting deroppe, eller sådan en kiste eller noget, så det ikke står hernede. Og lidt fylder, kan man sige. Det gør det jo heller ikke rigtigt, men lidt på en måde meget. Tager så lige ned og henter nogle flere sten. Men nej, nu når jeg filmer der, så er det jo efterårsferie. Så igen, jeg tænker, nu er der rigtig mange, der bare er hjemme fra skole. Det regner i hvert fald med det her. Øh, nej, der kom sand. Nå, træls. Sådan der. Nej, heller ikke der. Ødelægger jeg bare sådan en hel strand deroppe. Nu tror jeg, jeg er lidt bange for, at jeg bare lige har gjort. Skal vi ikke lige gøre sådan, at jeg skal bare løbe op. Sæt sandet igen, så det ikke er noget, jeg falder i. Jo, se det her. Det var ikke godt. Vi kan altså lige sådan her. Rykker altså lige en sand ned, sådan noget der. Men nej, nu er efterårsferie, så det kan godt være, der er sådan endnu flere. Okay, det er bare fedt at se Minecraft nu, eller sådan noget. Jeg synes, det er sjovt nok at lave. Men igen, jeg tænker lidt med, at jeg kan bedre lide at lave de der vilde videoer. Men det tager også nogle lang tid at redigere, så det er også bare, jeg tænker, ej, det er bare ikke fedt. Og det er derfor, vi så har den her mega fede Minecraft-serie. Hvor vi bare hygger rundt, og vi spiller, og I skal skrive, hvis der er noget, jeg lige tænker, ej, altså, nu gjorde du det forkert, og det er et eller andet. Øhm, det er bare ikke i orden, hvis det er det, jeg gør. Øh, så I må lige skrive det ned i kommentaren, hvis det er. Nu kan jeg godt se, at nu kommer min hakke faktisk snart i stykker. Min første stenhakke, det gør den der. Øh, men vi er altså snart en stag. Ej, nu kommer vi ind til dem, der vi ikke skal ind til. Det kan jo bare lige gøre sådan der. Men allerførst sten. Øh, noget. Stenstak. Ej, jeg tænker altså nu, når jeg ser det her, så ligger episode 2 og 3 allerede op på kanalen. For det er episode 3, vi filmer lige nu. Men så ligger episode 2 altså allerede op. Det skulle jeg have sagt, at episode 2 og 3 også ligger ude nu. Det ved jeg selvfølgelig ikke, men det er også først nu, jeg lige tænkte, kunne det ikke være fedt, og vi faktisk lagde dem op på samme dag. For en efterårsferie, det er sådan lidt, man tænker, gider folk se det, men ja. Hvis jeg bare ligger ud nu, og så går det langt, før jeg ligger ud igen, så prøver jeg så lægger alt ud med det samme. Der er for mange af de vilde videoer, jeg stadig laver på kanalen. Der går stadig tid for, at de kommer ud. Og det håber jeg selvfølgelig er okay, fordi de skal redigeres, de skal filmes, de skal... Den sidste, der fjerner hånd på kufferten, skal filmes. Vil du tage det som ned af kufferten, der bliver givet videre til den næste person? Der skulle jeg bruge tekniker Malte. Han har ligget syg, så ja, yeah. Ham har vi ikke kunne bruge i video. Så der er jo ikke så meget at gøre der. Så vi går lige op, prøver at bygge videre på huset, og så går vi altså i seng. Og når vi går i seng, så må afsnittet allerede stoppe. Men nu skal I ikke hoppe ud endnu. Rolig. Fordi der er mange ting endnu, vi skal lave. Ej, vi går lige i seng måske allerede nu. Ej, kan vi ikke, okay. Det var bare så vi havde lidt arbejde med, når det blev lyst. Eller sådan. Det kunne faktisk være rimelig fedt, hvis det lige var lyst, når vi arbejdede. Bum. Øh, det er lige, man skal lige bestemme nogen, derfor heller ikke lige få snakket, det er jeg meget ked af, men jeg vil bare heller ikke lige have, der er en anden fejl, jeg finder ud af det bagefter, sådan lidt, nå, der har jeg lige været fejl.
Træls. Nå, men jeg går altså lige i seng nu. Jeg stopper afsnittet ikke lige alligevel, det er bare lige sådan, så vi kan arbejde nu, når det er dag. Og så sidder man sådan noget overvejer, burde man rykke mange af tingene ovenpå, fordi at det var faktisk ikke, jeg tror jeg sagde det, jeg tror kun det er den her episode, jeg har sagt det, men rykke det ovenpå, fordi at det den link der. Altså vi har også et fedt rum heroppe nu alligevel, så man burde sove heroppe, eller bare sådan sætte mange af sine ting heroppe. Jeg ved det ikke lige, hvad der kunne være fedt. I hvert fald, nu laver jeg bare lige sådan en hurtig kant rundt om ud. Sådan. Og igen, det er lige vi kommer højere op, helt op i bladene, hvis det er. Så burde man lave et mega fedt sted derovre, eller sådan tænker man altså lige skrive det i kommentaren. Men jeg tror i hvert fald, hvis vi skal gøre noget, så bliver det næste episode, vi kommer til at rykke ting. Kommer til at rykke tingene. Jeg kan ikke se, at jeg lavede en fejl. Men bliver det nogle ting, så bliver det næste afsnit, vi kommer til at rykke rundt på det. Det er i hvert fald ikke nu. Og det håber jeg er okay. Det skal det i hvert fald være. For det bliver først næste episode. Så I skal glæde jer til at se med i næste episode, hvor der kommer. Jeg ved faktisk ikke lige, hvad planen er. Men lige nu er der ikke nogen vild plan. Jeg har ikke lavet noget thumbnail, så jeg ved ikke lige, hvad der sker. Men det kan jeg lave. Så jeg vil sige tak, fordi I gør så med. Husk at like, husk at sub. Tak fordi I gør, så vi rammer på 200. Tak fordi I elsker den her Minecraft-serie. Undskyld for, at jeg snakker hurtigt. Vi ses. At så er ude.